Boy. Hey! Så der kan bare nakke hende nu, mand. Det er bare en melon. Bare smadre hende totalt. Er der mere vand? Slap af! Rolig, Marie. Okay, vi gør bare sådan der dog. Jeg Og fatter så slår jeg dig, og så skubber du mig. Nej! Jo! Stop forfra! Ej, du skal tage mig. Heidi! Mangler Kenny. Hej Heidi. Hvor fanden er Kenny? Hvad? Du siger, du har en mand med en pigeven, hvor han hen? Hjem i seng eller ude med sit slæng og boller rundt på godt og ondt, og du fornem. Falder du for den, og jeg er noget, du ikke kan glemme. Jeg er en kinkefætter, vil du være kinke med